Reaktionshastigheden i vores blanding er hurtig, det vil sige at reaktanterne forbruges hurtigt og produkterne dannes hurtigt. Vi ligevægter reaktionshastighederne for de to modsatrettede reaktioner lige med hinanden. Ligevægtsloven er en generel lov for kemiske ligevægte. Ligevægtsloven kaldes også for massevirkningsloven. Ved en vilkårlig reversibel kemisk reaktion, som enten forløber i en opløsning eller på gasform, gælder det, at reaktionsbryggen er lig med ligevægtskonstanten kaldet Kc. Det eneste denne ligevægtskonstant afhænger af, er reaktionsblandingens temperatur. Vi har indsat vores ligevægt i reaktionsbryggen og vil se, hvordan bryggen ændrer under de forskellige indgreb. Her sker en forskydning mod højre, da ligevægten vil modarbejde vores indgreb, som øger mængden af jern 3 på venstre siden. Reaktionen forløber hurtigt. Mængden af jern 3 øges, og nævneren bliver derved større, og derfor bliver hele bryggen mindre. Ligevægten vil så forskyde sig mod højre, da dette gør, at tælleren bliver større, og nævneren igen bliver mindre. Derved bliver hele bryggen større igen. Asorbinsyre reducerer F3-ioner til F2-ioner. Vi kan altså fjerne nogle F3-ioner ved at tilsætte asorbinsyre. Dette vil ligevægten modarbejde ved at forskyde sig i den modsatte retning af vores indgreb. Der sker en forskydning til venstre, og blandingen bliver derfor farveløs. Ligevægten vil gendanne det, vi har fjernet, og forbruge det, vi har tilført. I reaktionen bliver det røde forbrugt, og ligevægten forskydes derfor helt til venstre. Da vi her har reduceret F3-ioner til F2-ioner, vil nævneren blive mindre, og derved gøres bryggen større. Ligevægten vil så forskyde sig mod venstre, da dette gør, at tælleren bliver mindre, og at nævneren bliver større. Bryggen bliver derved mindre igen. Tilsætter vi noget kaliumcyanat, bliver blandingen meget mørkerød. Dette sker, da ligevægten vil gøre det modsatte af, hvad vi gør. Og dette gør den ved at forskyde ligevægten mod højre, da man herved får brugt de tilføjede molekyler. Da vi øger mængden af thiocyanat-ioner, bliver nævneren større og bryggen mindre. Ligevægten vil derfor forskyde sig mod højre for at gøre tælleren større og nævneren mindre, og derved bliver hele bryggen lig med Kc. Når vi tilsætter noget sølvnitrat, vil der ske en forskydning mod venstre, da ligevægten vil modarbejde vores indgreb. Dette kan ses, når vi opskriver et ionreaktionsskema. Her ser vi, at reaktionen danner noget sølvthiocyanat ud for thiocyanat-ionerne. Her forsvinder der altså noget thiocyanat fra vores tidligere reaktion. For at ophæve dette vil reaktionen forskyde sig mod venstre, da den brugte thiocyanat-ion vil blive dannet igen. Vi ser også, at sølvthionaten er på fast form, og der dannes bundfald, altså blandingen bliver derfor grumset. Da vi her har brugt thiocyanat-ionen, bliver nævneren mindre, og derved gøres bryggen større. Ligevægten vil så forskyde sig mod venstre, da dette gør, at tælleren bliver mindre, og at nævneren bliver større. Dette gør, at bryggen igen er lig med Kc. Vi ved, at hvis vi opvarmer blandingen, vil ligevægten forskyde sig i den endoterme retning, hvor den forbruger varmen, og vi ved, at hvis vi nedkøler blandingen, vil ligevægten forskyde sig i den eksoterme retning, hvor den producerer varme. Efter et stykke tid placerer vi reagensglasset, som er blevet opvarmet, til venstre for vores kontrol, og det reagensglas, som er blevet nedkølet, til højre for vores kontrol. Kigger vi på reagensglasset til venstre, ser vi, at opløsningen er blevet mere farveløs, da den har optaget varme. Den har derfor forskudt sig i den endoterme reaktionsretning. Reagensglasset til højre er blevet mørkere, da den har afgivet varme. Den har derfor forskudt sig i den eksoterme reaktionsretning. Altså må reaktionen,
der er sket i reagensglasset til højre, være den eksoterme reaktion, og reaktionen i reagensglasset til venstre være den endoterme reaktion. I forsøget med kaliumpermanganat ser vi, at selvom volumen forøges, er farven stadig den samme, når bæreglassene betragtes oppefra. Dette skyldes, at når vi betragter bæreglassene ovenfra, vil antallet af ioner stadig være det samme, da arealet ikke ændres. Når man kigger fra siden, er volumen dog ændret, og derfor vil blandingen ikke være lige så koncentreret. Vi ved, at ligevægten bliver forskudt mod den side, hvor der er flest molekyler, når volumen øges. Derfor burde farveintensiteten være mindre, når vi fordobler volumen af blandingen. Så man kan se, at farveintensiteten ændret, efter at volumen er blevet fordoblet. Der er altså sket en forskydning mod venstre, da der her optræder 2 molekyler, i modsætning til højre siden, hvor der kun er 1 molekyl.